Målmændene kan ikke lide den nye VM-bold, så ja, det, hørt, jo. Mange har kritiseret det kan give bolden. Nogle måske mærkelige mål, men, ja. Og det vil jeg give mig ret i. Vi har jo selv bolden i Brøndby. Vi har spillet med den også. Og jeg var i Sydafrika og spillede med den også. Og i Sydafrika, der er det er en anden luft, der er der. Både kommer ind på, hvor man spiller hende, hvilket stadions. Men hvis du spiller i et tynd luftlag, så begynder bolden at bevæge sig endnu mere. Så bliver den endnu værre end det vil være her, ja, som den er her i Danmark, så det kan blive det, altså det kan blive sjove mål. Men det bliver vel, eller er det forkert, bliver det et VM uden de store målmandspræstationer? Har vi et VM, hvor der er færre store målmænd, end der tidligere var? Nej, det synes jeg, vi skal afskrive målmændene. Målmændene har måske allerede nu lagt en undskyldningsbarriere op for bolden, at hvis den så skulle sidde i krogen, eller hvis de skulle lave et drop, som de måske allerede har været ude for til træning, så har de allerede den udskyldning, det er boldens skyld, men jeg tror stadig, at vi har verdensklasse målmand til hver slutrunde. Der har vi også der den bliver fantastiske redninger, men vi vil hellere se en masse mål. Mål, ja. Vi angriber jo.